Minimalisme er en designfunktion, og den er baseret på, at man udnytter de eksisterende elementer. Det vil sige, at man skaber enkelhed og undgår at tilføje flere detaljer. Det, der er så spændende ved minimalistisk design i forhold til logoer, er hvordan det er muligt for virksomheder at skabe et brand og vise deres værdier igennem et enkelt logo uden nogen særlig grafik. Nogle af nøgleordene for minimalisme er space og enkelhed. For at skabe et minimalistisk logo, kræver det, at man udnytter pladsen. Space er noget af det vigtigste i logodesign. Udover dette handler det om at finde en klog måde at relatere sin virksomhed til de minimale designelementer. Her ser du et eksempel fra virksomheden MVO, som har fundet en enkel løsning på at bruge deres bogstaver og skabe et logo ud af det. Derudover er der 3 andre vigtige elementer, man kan tage i betragtning. Nummer 1. Ikke være bange for at udnytte farver. En enkelt farve kan være med til at påvirke hele dit brand, og det er derfor vigtigt, at det bliver nøje overvejet og gennemtænkt. Nummer 2. Husk at vise symbolisme. Det handler om at få en placering i kundernes top of mind. Hvis du kan illustrere dine værdier igennem symbolik, er der en stor sandsynlighed for, at dit logo bliver husket. Nummer 3. Skrifttyper. Mange store succesfulde virksomheder har et logo bestående af blot tekst. Skrifttyper i sig selv kan være nok til at skabe et logo.